Det må gerne være film. Vi er kørende. Okay. Vi er kørende. Dette er associationsleg. Ja. En indtager midten og laver en bevægelse, og I andre får en association, og den første, der hopper ind ved siden af mig, laver en bevægelse til den her. Er der en, der vil stå der? Yes. Så langsomt så flytter jeg mig ud, og så ser man lige billedet, og så må der hoppe en ny en ind. Og så skal ja. Nej, du skal prøve. Ej, nu vil jeg godt med. Det er pantomime, ja. Jeg tror, var det ikke... Det er cool.